Jeg vil også godt lige sige nogle meget korte få ord. Vi skal nok slippe for en lang, lang tale. Jeg vil gerne starte med at sige tak til, hvad det hedder, Stræderne, som er et blad, der bliver omdelt her i København. De har lavet en rigtig, rigtig flot side på galleriet og på mig, og det vil jeg gerne sige. Jeg kan ikke lige se, hvor I står, men jeg vil gerne sige tak til jer. Det er meget, meget flot. Jeg er meget, meget glad. Og så skal jeg jo selvfølgelig også sige, at jeg var så heldig for et stykke tid siden at komme med i en bog, der hedder 101 kunstner, som Tom Jørgensen står for, som er, hvad det hedder, står for kunst inde på, hvad det hedder, Jyllandsposten. Og da den bog ville lige skulle finde sted her, så var jeg jo selvfølgelig til stede, og så mødte jeg de her to fantastiske mennesker, som har galleriet, Claus og Helle, og kom i snak med dem. Og Helle og Claus var så søde at sige, jamen, at de der muligvis på et tidspunkt gerne vil lave en udstilling med mig. Og så blev jeg så kontaktet, og nu står jeg så her og har min første Københavner-udstilling. Og det er jeg jo selvfølgelig super glad for. Det er et mega fantastisk sted at få lov til at starte med at hænge sine billeder op. Så jeg er meget, meget stolt og meget glad. Så skal jeg sige tak til, og det skal I have en stor tak for, så skal jeg sige tak til en ung mand, der hedder Niklas Heckmann, som stopper her et eller andet sted. Ja. Niklas er hvad det hedder, i familie med mig. Han er min grandnevø, og han har gjort det meget langt. Og Niklas har været fantastisk over den sidste stykke tid. Han har fotograferet mine billeder, han har lavet min hjemmeside, han har stået for alt det grafiske arbejde. Og du har faktisk både hjulpet mig og Tonne, min mand, enormt. Så du skal have rigtig, rigtig stor tak. Og så skal jeg selvfølgelig sige tak til min mand, Tony, fordi altså uden de der mennesker, der er rundt om mig, jamen, selvfølgelig er det mig, der maler billederne, men det at komme ud med billederne, gallerierne og dem, der hjælper en med at lave alt det der pressearbejde, eksponeringen af ens ting, det er jo super, super vigtigt. Så det er en stor tak til jer også. Og så vil jeg ikke sige så meget andet, men jeg håber, at I har lyst til at spille. Og Lisbeth! Lisbeth har lavet invitationen, og Lisbeth står for hjemmesiden hos jer, og Lisbeth har været fantastisk også at arbejde sammen med. Og når det så er sagt, så vil jeg gerne sige tak til alle jer, der kommer her, for uden jer var det jo heller ikke noget. Altså, det er jo rigtig, rigtig vigtigt, når man laver en udstilling, at tingene bliver set, og jeg håber, I får en hyggelig eftermiddag, når I går rundt og kigger, og kan nyde det univers, som jeg har skabt. Og I er selvfølgelig velkommen til at komme og snakke med mig omkring det, hvis der er noget, I er nysgerrige på, hvad det er, jeg har gang i. Tak.